Hej og velkommen til denne guide i, hvorledes du lægger ruter på din Garmin cykelcomputer. For at kunne lægge ruterne på din Garmin cykelcomputer, så kræver det, at du har hentet ruterne først. Det gør du på følgende måde. Du går ind via Facebook, det er der ruterne bliver lagt ind, og vælger her, at du gerne vil hente ruten. Så bliver du dirigeret om til Jipsys hjemmeside, som er her. Og herinde vil ruten ligge. Her kan du få informationer om ruten. Du kan se højde, og du kan se længde på ruten. Og når du har ligesom sikret dig, at det er den rigtige rute, længden har du heroppe, så trykker du download. Ruten bliver nu overført til din mappe, der hedder overførsler, og den ligger nu herinde i overførsler. Ja, den ligger hernede og hedder Mose 26 GPX. Disse filer fra Jipsys vil altid være GPX-filer, og det er dem, du skal bruge til at lægge ind i din Garmin. Jeg har tilsluttet min Garmin, og det vil sige, at den ligger herinde. Så det jeg gør nu, det er, at jeg markerer filen her, højreklikker og siger kopier. Inde i min stifinder har jeg min Garmin, den kan jeg se her. Dobbeltklikker på den, får en mappe, der hedder Garmin. Og herinde der vælger jeg den mappe, der hedder New Files. I New Files der højreklikker jeg og vælger Sæt ind. Nu ligger denne fil Mose 26 GPX inde i mappen, og nu kan jeg lukke den igen og frakoble min computer, min cykelcomputer, og når jeg starter den op igen, ligger ruten inde under baner. God fornøjelse og god tur.